De nye teknologier gør det nu muligt at udvikle apps til halv pris. Se med her. I 2017 blev der solgt 1,5 milliarder smartphones på verdensplan. 85% af de solgte telefoner benytter Android som styresystem, mens 14% benytter iOS. Ud af alle de smartphones, der blev brugt i Danmark i 2017, var 50% Android-telefoner, mens 49% var iOS-telefoner. Der er en del begreber forbundet med appudvikling. Lad os prøve at få et overblik. De Android-apps, der kan downloades i Google Play Store, er skrevet i programmeringssproget Java. De iOS-apps, der kan downloades i Apple App Store, er skrevet i programmeringssproget Swift. Dermed er du nødt til at udvikle 2 separate apps for at kunne være tilgængelig i begge App Stores. Du betaler altså 2 gange for at få udviklet den samme app. Du skal også betale 2 gange, når der senere skal tilføjes nye funktioner i appen. Men sådan behøver det ikke at være mere. Med Microsoft Xamarin er det muligt kun at udvikle én app, som kan bruges i begge App Stores. I Microsoft Xamarin programmerer man kun én app i programmeringssproget C#. Xamarin har en kraftig intern motor, der automatisk kan omskrive alt C#-koden til Java-kode og Swift-kode. Det betyder, at du får 200% native apps, som kan bruges i Google Play Store og Apple App Store. Med Xamarin får du altså 2 apps, men betaler kun for én. Xamarin bruges af nogle af de største virksomheder i verden. Med Xamarin kan du skabe elegante og unikke brugeroplevelser på tværs af platformene. Kontakt digitalmind.dk, hvis du vil vide mere om Microsoft Xamarin.